glimrende fra Nordjylland. Hjørnespark Liverpool godt smækket ind, og så kommer den der 1-0. Og det er Ragnar Klavan, der gør det til 1-0 for Liverpool. Ja. I løbet af sæsonen. Kom til fra Augsburg. Samtidig var det Herakles, han spillede i. Og så er det på tavlen. Og som regel med hovedet, han scorer. Esteren. Det er ikke så kønt, men det tæller. Først skidt clearing her fra Richard Keogh, og så er de uheldige med den her afretning. Jeg tror, det er Marcus Olsson, der bliver ramt. Grujic. Coutinho trukket ind centralt. Her Firmino. Kommer et løb fra Origi. Ja, det er godt spillet der, så skal den være der. Det er den 2-0. Det er så fint spillet af Firmino til Coutinho. Så er han også på måltavlen efter det får frisparksmål i sæsonåbneren. Nej, det er fremragende mål, det her. Og der igen den her Manchester City-kamp. Prøv at se det her. Det er det, som om man har tabt, men når at få den prikket videre med ydersiden. Der. Ja, det er Bradley Johnson, der ikke er opmærksom, og det er jo klart, at Origi tiltrækker sig rigtig meget opmærksomhed. Det er mest naturlige mand at spille modbart. Derfor så er det så glimrende lavet af Firmino. Så skal jeg ikke sige, det er en ligegyldig regel. Men jo lidt at stå og varme den for længe, så var man altså lige pludselig på 1-1. Er det en god mulighed her. Origi kan gøre det til 3-0, og det gør han. Det er så fint en afslutning det her for Divock Origi, der også scorede imod Burton Albion. Her gør han det samme imod Derby, og så er det lukket i hvert fald. Ja, må det indkassere. Coutinho, der er manden bag igen. Spørgsmålet er, at man har en lille kropsdel foran. Det er svært at se på den slow. I hvert fald en hårfin offside. Men det er en god afslutning. Han sparker altså godt med begge ben. Belgieren her. Ja, det er altså ikke nogen nem bold at sparke ind. Ja, det er fremragende afslutninger. Op i taget med den, det er stort set umuligt.